Spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Stil dine spørgsmål på Facebook, Twitter eller sms. Velkommen til. Tak. God aften. Mit navn er Pernille Weiss. Jeg er den konservative spidskandidat til det kommende Europaparlamentsvalg, som finder sted den 26. maj næste år. Jeg er 50. Jeg kommer fra Fyn oprindeligt, men jeg har boet i København siden 2004. Jeg har tre børn. Jeg har lidt forskellige uddannelser. Den ene af dem og den vigtigste, det er, jeg er sygeplejerske. Og i dag har jeg min egen lille virksomhed, som arbejder med rådgivning inden for sundhedsvæsenet. Jeg glæder mig rigtig, rigtig meget til i aften. Jeg har aldrig prøvet det her format før, hvor jeg sidder alene i et studie og ser nogle spørgsmål nede på skærmen, som kommer fra dig og jeg vil prøve at svare så præcist og så mange, som jeg overhovedet kan i løbet af de næste tre kvarter. Så skal vi ikke bare begynde? Jeg kigger lige ned og ser, at jeg har fået et sms-spørgsmål, som hedder, hvad vil du gøre for, at kunst og kultur kommer højere op på dagsordenen i EU? Fantastisk godt spørgsmål at starte med, for det er nemlig vigtigt, at kulturen også er med i EU. Den her... Debat vi i øjeblikket har omkring, øh, hvorfor EU også findes, øh, handler jo rigtig meget om, hvordan at øh, Europa består af en hel masse øh, nationalstater som har det så fælles, at vi bor øh, i naboskab med hinanden. Øh, og i gamle dage, så øh, var der øh, konger og dronninger og prinser og prinsesser og musikere og kunstnere, øh, som vandrede på tværs af landegrænser, og som øh, ligger i vores historiske bagage. Øh, og på den måde er nogle af de her fortællinger, vi har, øh, i det man kunne kalde et bagkatalog, øh, til øh, hvor vi kommer fra som europæere og hvad vi deler med hinanden, men også hvad et land har selv. Noget af det, som jeg bekymrer mig ved, det er, at når nogen begynder at tale om, hvorvidt vi overhovedet hører sammen øh, i Europa, og øh, at man nogle steder også tænker, at når man, vi kan bare øh, passe os selv, øh, øh, så, øh, så får jeg rigtig meget lyst til at, øh, at gøre noget for, at vi øh, pudser den fælles kulturarv noget mere af, for der er rigtig, rigtig mange historier, vi deler med hinanden mange penge bliver faktisk brugt på, på fælles kultur, men ikke på en måde i dag, hvor vi øh, i højere grad øh, taler om de historier, der binder os sammen. H.C. Andersen, som øh, var på ferie i Rom øh, øh, den store øh, danske konge, som havde en masse børn, og derfor også øh, har mange prinser og prinsesser rundt omkring i Europa. Øh, Torvaldsen, øh, der rejste rundt i Europa og lavede statuer osv. Vi skal have, have gang i noget mere af den slags kulturarbejde, og ikke så meget af det, som vi i øjeblikket har, hvor det bare måske handler om at, øh, at øh, lave kulturprojekter på kryds og tværs, uden at man egentlig øh, snakker med hinanden om, hvorfor øh, og hvordan vi har en øh, kultur med hinanden. Jeg ser sådan på det, at, at vi har en kultur, der er fælles, som består af, at vi netop kan finde ud af at være forskellige. Altså, vi er, jo, vi er jo lande med, med forskellige styreformer og med forskellige øh, lokale historier. Øh, og det, vi har til fælles, det er netop rummeligheden øh, og viljen til at ville beskytte øh, vores demokrati og vores frihedsrettigheder. Det er i virkeligheden det, som vores fælles kulturarv består af. Og derfor er det vigtigt, at vi passer godt på den. Det næste spørgsmål er... Øh, hvorfor tager du til EU? når det går dårligt for konservativ i Danmark. <laughs> Puh, jeg synes jo egentlig faktisk at det ikke, det går dårligt for konservativ i Danmark. Jeg tager til EU, fordi der er en masse mennesker i partiet, men også rundt om partiet, som har spurgt, om ikke jeg har lyst til det, fordi de kan se, at jeg har nogle kompetencer, jeg har en god alder, jeg har med min selvstændige virksomhed nogle erfaringer med, hvad det vil sige at være en del af det danske erhvervsliv. Jeg er, er sygeplejerske blandt andet, og ved noget om, hvad der i virkeligheden bekymrer borgerne. Og derfor så ser de, at jeg har noget i min rygsæk, som Europa har brug for i de her år. Og også at jeg så på den måde kan bidrage til at, at fortælle nogle flere historier og, og være med til at løse nogle flere udfordringer på den konservative måde. Fordi jeg har været konservativ lige siden jeg var 15 år. Øhm, så, så, så mit mindset, min tænkemåde, er meget gennemsyret af, hvordan det er at være et konservativt værditænkende menneske, som godt nok har nogle principper for, hvordan vi gerne ville have det, hvis vi kunne bestemme det hele, men i virkeligheden også godt ved, at, at tingene og verden er mere kompleks end det. Øh, samfundet er lidt ligesom en, en levende krop, hvor der altid er noget, der skal, der skal arbejdes med, hvor der altid er et eller andet, der godt kan blive en lille smule bedre. Øh, og den her familietænkning, kroptænkning, øh, som jeg har med i min øh, rygsæk som, øh, som kvinde og som sygeplejerske og som mor til tre og så videre, selvstændig erhvervsdrivende, det gør, at der i, for tid, tror jeg, er en en, en lyst til at prøve at sætte det mere konkret i spil. Altså, jeg er jo ikke professionel politiker. Jeg kommer ud fra det virkelige liv. Jeg har været med i politik i en masse, masse år, men jeg har også været langt væk fra det. Så den der mix af, at, at jeg både har været rigtig meget med og på rigtig meget afstand, at det i virkeligheden er to gode ben at gå tilbage i politik med, og også være med til måske at gøre politik, og især europapolitik, lidt mere nærværende, lidt mere konkret. Det har jo lidt en tilbøjelighed til at forsvinde til sådan noget som dem dernede i Europa, der beslutter sådan og sådan, uden at de egentlig rigtig ved, hvad der foregår øh, i Danmark øh, og derude, hvor, hvor vi bor. Øh, og, øh, og der tror vi på, at øh, at ja, det kan jeg faktisk godt finde ud af at løse den opgave. Men også på den måde forhåbentlig at være med til at vise, at uh, nu har vi haft uh, en del år i det konservative folkeparti uh, nede omkring de 4-5 procent uh, i stemmerne, og uh, slutter sig jo en gang tilbage godt nok for 20, snart 30 år siden, at uh, der er mange flere konservative vælgere uh, derude i befolkningen. De ved det bare ikke endnu, uh, og det giver mig blod på tanden, til at, at, at prøve at vise noget mere af det, vi rent faktisk har at byde øh, med. Lad os tage det næste spørgsmål. Det er Jan, der spørger. Øh, skal Danmark være med i en bankunion? Uha, det er et rigtig godt spørgsmål. Øh, ja, hvis det er nødvendigt. Øh, og jeg har en lige nu en fornemmelse af, at det vil være en god idé. Altså, Danmark øh, står jo udenfor, men øh, har lovet sig selv for nogle år siden, at netop i 2019, sidst på året, øh, der vil vi tage spørgsmålet op i, i Folketinget, altså at det er Christiansborg- politikerne, der skal, der skal kigge på en rapport, der beskriver, øh, er det en fordel, og hvordan er det en fordel, øh, og hvordan skulle det fungere, hvis Danmark, som jo står uden for euroen, at vi er en del af, af bankunionen. Spørgsmålet er jo blevet aktuelt i forbindelse med den her danske bank -skandale, øh, hvor statsministeren har været ude at sige, at netop derfor, så bør vi gå ind i bankunionen. Men der er det vigtigt at, at forstå, at bankunionen for så vidt ikke rigtig har noget som helst med, med hvidvask at gøre. dermed ikke sagt, at, at statsministeren siger noget forkert, men han, han, bringer i hvert fald til tors, at vi bliver nødt til i Danmark at forholde os til, hvis vi skal passe godt på borgernes penge, der står i banken, hvis vi det hele taget skal passe på den danske økonomi, hvis der kommer en stor og alvorlig finanskrise igen, eller en stor bankkrak, at hvordan er danske borgere, danske boliglån, hvordan er de sikret imod sådan noget? Så man kan jo i virkeligheden betragte bankunionen som en form for fælles forsikringsselskab i forhold til bankskandaler og bankkrak. Og der er jeg i udgangspunktet rigtig positiv over for at se på, om ikke Danmark skulle gå med der. Fordi jeg har den grundlæggende holdning, at for så lille et land som Danmark i forhold til globale udfordringer, som blandt andet også penge- og finanspolitik og bankpolitik, så er det en god idé, at vi er med der, hvor der bliver drøftet, hvordan man løser nogle konkrete problemer. Hvis vi ikke er med, så må vi nøjes med at for, at de andre og de større lande kan finde ud af det uden os. Og der tror jeg på, at selvom man er lille, så har man øh, også rigtig, rigtig meget at byde på, og det fortjener øh, de danske borgere selvfølgelig, at, øh, at de også på den måde har, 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 har mennesker med ved bordet, som, som forsvarer deres interesser. Altså Danmark har jo en, en bankstruktur, en bankhistorie, som er vores, øh, og som vi jo også gerne vil kunne se kan fortsætte med, med den her øh, relativt gode kontakt. Øh, kontakt kontakter er, for eksempel mellem små og mellemstore virksomheder og danske banker i forhold til både opgangstider og nedgangstider og tidspunkter med, med, med lyst til at prøve nogle nye produktionsformer eller nye produkter af. og Der er det jo vigtigt, at vi får vedligeholdt, at vi har et banksystem, en bankverden, hvor den danske entreprenør on, den kan blive mødt og, og løftet. Så det er det, jeg fokuserer på i forhold til spørgsmålet med bankunionen. Jeg har ja-hatten på, fordi jeg tror, det er fornuftigt at være der, og jeg glæder mig til den rapport, der kommer om et lille års tid, så vi ligesom kan få syn for sagen på, hvordan er det en fordel? Og i forhold til en konkret aftale med resten af EU-landene i forhold til en bankunionsdeltagelse, hvad er det så, vi skal ind og forhandle? Det er jo noget af det, jeg kommer til at og medvirke til, i hvert fald. Og det, det glæder jeg mig til. Vi tager det næste. Det er Sinan, der spørger, hvordan kan det være så svært for May at lave en aftale med de øvrige EU-lande? Uha. Altså det, der jo især har været svært for, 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 for Theresa May, den, den britiske øh, premierminister, det har jo høj grad været hendes egne kollegaer øh, hjemme i England, som ikke har kunne finde ud af, hvad det egentlig var for en aftale, skilsmisseaftale, øh, de ville have med, øh, med EU. Øh, de har jo meldt sig ud, øh, men, men samtidig så er der jo rigtig mange af hendes kollegaer, som, som stadigvæk tror, man kan godt melde sig ud og så samtidig have alle fordelene, øh, som om man stadigvæk var med. Øh, det er jo et af spørgsmålene, som, øh, som, som, som sådan er, er den kerne af kompleksitet, som hun arbejder med. Og så er der jo hele det, det irske, det nordirske spørgsmål øh, i forhold til, hvad med dem, når de nu ikke øh, er en del af, af Storbritannien, men de hænger jo fast på, på, på Storbritannien rent, rent geografisk øh, og historisk jo selvfølgelig også. Øh, hvordan kan de stadigvæk så være? Øh, hvor hvor står, er de hen i forhold til, til, til EU? Øh, så... Noget af det, der også spiller ind i, i hele den her brexit sag, det er nok desværre det, vi tit sker, ser sker omkring EU-spørgsmål. Hvis ikke man har rent ud sagt nogle, nogle ordentlige, fornuftige og ansvarlige politikere, som lader være med at bruge EU som, som den man skiller ud på og giver skylden for alt det, man ikke selv kan finde ud af at løse. At EU er blevet brugt i den mere interne konkurrencer om, hvem der skulle øh, bestemme i England, altså den, om, hvem der skulle være øh, premierminister, øh, at der har man brugt øh, EU som, som, som dem, der har fået skylden for alt det, der ikke er gået godt, i stedet for at kigge på, hvad er det egentlig for nogle interne udfordringer, som, øh, som vi har i, øh, i Storbritannien, øh, hvordan løser vi dem? Øh, så, så, så på den måde er EU også blevet blevet et, et våben i en magtkamp om hvem der i virkeligheden skal være premierminister og hvem, hvilket parti der skal, der skal styre landet. Det er en anden vigtig forklaring på hvorfor at det er så svært for for mig, fordi det handler ikke så meget kun om EU, det handler rigtig rigtig meget om hvem det i virkeligheden er der skal der skal bestemme i det i det britiske parlament og måden man skal gøre det på men også hvis skyld det er, at man er bange for øh, fremmed arbejdskraft, øh, at man er bange for, at ens øh, socialsystem øh, øh, er i gang med at krakelere, fordi der kommer for mange borgere fra andre EU-lande eller uden for, øh, for EU. Øh, så der er en masse frygt blandet sammen med en situation, hvor, hvor den her løbende omstilling af et land som man jo altid skal gøre for at kunne følge med tiden og de ændrede globale og klimatiske og erhvervsmæssige forandringer, at, at der har britterne haft svært ved at arbejde med den, de britiske politikere har haft svært ved at arbejde med, med de her spørgsmål på en ordentlig og seriøs måde med hinanden, men også på en måde, hvor de ikke har brugt. Både EU, men også befolkningen, øh, lidt som gisler i, i den her svære øh, diskussion. Det tror jeg rigtig meget er, at det der samme surium af både interne nationale øh, magtkampe, øh, men også at man politisk set har haft svært ved at forklare britterne, øh, hvorfor er det landet er i den økonomiske øh, og erhvervsmæssige udfordring, øh, de er i. Er det alt sammen EUs skyld? Nej, det er det ikke. Men, men hvordan er det så, man skal løse det? Jeg må sige, at jeg er fuld af beundring over, at, at hun stadigvæk klører på, som hun gør, med at prøve, at hun har forhandlet en aftale på plads, sådan som hun selv synes, hun kan stå inden for den med EU-landene, og hvor EU-landene også har sagt, at det er den her slags skilsmisse, vi kan, vi kan stå inden for. Også hvis der skal være en færre overgangsfase for, EU-landenes forskellige erhvervsområder, som har været dybt afhængige af samhandel med, og stadigvæk er det, med, med Storbritannien. Altså når man laver en skilsmisse, så, er der jo to parter, der på, på en eller anden måde skal, skal komme videre. Det kender vi også, der har prøvet nogle skilsmisser i privatlivet. Og der kan det jo ikke nytte noget, at det kun er den ene, der kan gå på, på hælen og sige, jeg vil kun have det på min fasong, når de så i øvrigt heller ikke kan finde ud af, øh, egentlig hvad det er, de gerne vil. Så et svar fra mig, som i virkeligheden strider lidt i alle mulige retninger, det er svært for hende, fordi de også selv ikke kan finde ud af helt præcist, hvad er det øh, for en del af deres aktuelle problemstillinger, de står med i Storbritannien, der faktisk er EU's skyld, men også at det undervejs, efter de besluttede sig for at ville skilles fra EU, der har de jo fundet ud af, hvor dårlig en forretning det rent faktisk er for dem. Så der er også øh, desværre en, en, en skævhed i, øh, hvornår beslutter man sig for noget, før man finder ud af, at det egentlig er det, man så alligevel ikke skulle have gjort. Man skulle måske have grebet problemerne på en anden måde. Øh, og så bliver der jo lidt køb ved håndvasken, når man finder ud af, ups, vi har kastet vores land ud i noget, som, som, som faktisk ikke er særlig godt. Øh, hvem er det nu, vi skal give skylden? Øh, og der har mange peget på, på May undervejs, at, at det er fordi, hun ikke gør sit job godt nok som forhandler. Men jeg tror at efter at i går aftes, hvor der var blevet stillet et, et mistillidsvotum til hende, og man afstemte, og man stadigvæk så havde tillid til hende, at hun... Godt nok ikke vandt med et kæmpestort flertal, men hun fik i hvert fald lov og fik opbakning til at gå videre, og, og det håber jeg i den grad, hun lykkes med. Både Storbritannien, deres borgere, men i høj grad også, hvis vi skal tage et meget egoistisk, og det synes jeg, vi skal have lov til selvfølgelig at tage, øh, synspunkt fra, fra dansk fiskeri, dansk landbrug, øh, danske erhvervsvirksomheder, som, som samarbejder. Med, øh, med England. Vi har brug for nu at få en afklaring af, hvordan er det, vi får, får, får udfaset det, øh, det, det, det fællesskab, vi har, har, har haft, men også, hvordan overgår vi til et, et, et frugtbart naboskab med hinanden, i respekt for, at når nogen forlader øh, et fællesskab, jamen, så skal de selvfølgelig have mulighed for det, men det har sine konsekvenser. Øh, og alle skal på en eller anden måde holde skinnet på næsen. Ja. Jeg tager et nyt spørgsmål. Det kommer fra en sms. Du går ind for en styrkelse af det indre marked. Hvordan skal det foregå? Jeg går ind øh, for det, fordi det er sund fornuft. Øh, og det jeg rigtig gerne vil se, at der bliver styrket endnu mere, det er, at øh, blandt andet sådan noget som havneregler øh, gør, at, at de forskellige forskellige stadigvæk på, på forskellige måder rundt i de europæiske havnebyer. Og det gør, at, at varer øh, bliver dyrere. Det gør også, at der bliver brugt energi øh, på, at at, øh, at øh, shipping-skibe skal vente i længere tid på at komme ind til havnene og, og laste eller losse. Øh, det vil jeg gerne have ryddet op i. Det skal være sådan, så at transport ud og ind øh, over grænser foregår så, så glidende og så omkostningsminimerende som overhovedet muligt, og så energimæssigt bæredygtigt som overhovedet muligt. Jeg så også rigtig, rigtig gerne, at vi fik styrket det indre marked på det, der hedder affaldshåndtering, og især den affaldshåndtering, der knytter sig til til energieffektiviseringer, altså til øh, renoveringer af, af, af bygninger. Øh, bygninger, som i dag er utætte og, og usunde at være i, er den helt store sønder i CO2-regnskabet. Øh, og der har vi fået besluttet et nyt bygningsdirektiv, som det hedder. Det lyder lidt kedeligt, men det er det faktisk ikke, fordi det er et direktiv, som, som fortæller, hvordan er det, man skal bygge gamle, utætte bygninger om til nogle, nogle energibesparende og sunde bygninger. Både for klimaet, men også for, for beboerne og for de mennesker, der arbejder i bygningerne. Og noget af det, der kan være med til at presse på, at vi bruger det her nye bygningsdirektiv, det er, at vi får skabt et øh, indre marked for bygningsaffald. Sådan så, at det lige pludselig får, altså bygningsaffaldet får en værdi, der gør, at det også er en del af, af, af den, den sunde købmands fornuft i at, øh, at renovere bygningerne. Øh, det var, er en af de ting, jeg tænker, at det ville være rigtig godt at gøre i forhold til at, at, at styrke det indre marked. Øh, så er der noget, der relaterer sig mere til til, til som siger, min, min sygeplejefaglighed, at jeg er meget opmærksom på, at, at det har måske knap så meget med det klassiske indre marked at gøre, men det vil øh, stadigvæk være en kæmpestor patientsikkerhedsmæssig fordel, hvis vi havde et, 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 et indre marked for at dele viden. Øh, om patientsikkerhed, sådan så at vi kan løfte hinanden. Altså, nogle lande er rigtig gode til at undgå, at, at der er, er smitteoverførsler imellem øh, personale til patienter og imellem patienter til patienter, når man er indlagt. Der er faktisk rigtig mange patienter, som, som bliver syge af at være indlagt, ikke på grund af det, de egentlig fejler, men fordi de undervejs i indlæggelsen øh, pådrager sig øh, nogle flere sygdomme. Nogle, øh, nogle, øh, nogle, øh, nogle infektioner. Æ, andre lande er, er rigtig gode til digital øh, øh, sikkerhed i forhold til, øh, til sundhedsdata og sådan nogle ting. Æ, sundhedsvæsenet er jo et kæmpestort komplekst øh, område, og især øh, når det er, er kommer til ny teknologi inden for, for sundhedsvæsenet, så vil det være en stor fordel for borgernes øh, sikkerhed og tryghed at patientsikkerhed, det er noget, vi i det indre marked hjælper hinanden med. Ikke på den måde, at EU skal ind og bestemme noget som helst på vores sygehuse og vores plejehjem. Det er slet ikke der, jeg er. Jeg er der, hvor det handler om, at vi skal dele viden, vi skal dele erfaringer, vi skal dele gode måder at, at gøre øh, ophold på hospitalerne, ophold i hjemmeplejen øh, så, så sikre øh, som overhovedet muligt for, for borgerne. Og der var engang øh, et samarbejde i EU på vej imod at understøtte patientsikkerhed. Det er gået i stå, har jeg fundet ud af inden for de sidste 10 års tid, og det vil jeg rigtig, rigtig gerne gøre noget ved. Vi så jo for et par uger siden nogle rigtig grimme sager i medierne på, at der er noget af det her medie udstyr, eller ikke udstyr, det lyder som om det er stort noget, men, men det her med proteser, der bliver indopereret i patienter, eller net, der også bliver indopereret i patienter, øh, som hvis de, for eksempel kvinder, der har nedsunken livmor, at, øh, at det er noget medico-grej, øh, som i virkeligheden ikke er blevet testet øh, godt nok, før det er blevet øh, brugt øh, på patienterne. Der, øh, der taler jeg med mit øh, netværk af, af sundhedseksperter, som jeg jo har, fordi det er det, jeg øh, har beskæftiget mig med de sidste... 20-30 år øh, som sygeplejerske, at de fortæller mig, at en, en, en god sag at få startet noget meget mere indre øh, samarbejde i EU op omkring, jamen det er faktisk øh, patientsikkerhed. Så øh, det, det er nogle af de ting, jeg gerne vil styrke noget mere, øh, men også få ryddet op i det, som, som EU blander sig i nu. Og som EU ikke behøver at, at blande sig i, for det kan landene faktisk godt selv finde ud af øh, at løse. Øh, der er stadigvæk noget, vi skal have ryddet op i der, øh, ud fra det gode, sunde princip, at hver enkelt er, os, vi gør det, vi selv øh, bedst kan, så længe vi ikke generer naboen. Til gengæld så bruger vi al vores grud på, at løftige opgaver, vi skal løse og kun kan løse, sammen med, med naboen, det gør vi til gengæld øh, øh, rigtig godt. Ja. Jeg skal lige have en Vand, mens jeg læser det næste spørgsmål. Mm. Du kommer jo til at flyve meget. Hvordan stemmer det overens med en fornuftig klimapolitik? Uha! <laughs> ja, eller også tager jeg toget. Øh, det vil jeg rigtig gerne. Øh, jeg kunne godt tænke mig, at øh, der kom gang i øh, nattoget øh, til Bruxelles. Øh, så kunne jeg enten sove, eller også kunne jeg sidde og arbejde imens. Men øh, i den praktiske verden, så ved jeg godt, at ja, jeg kommer til at flyve rigtig meget. Øhm, og jeg håber, at jeg har vælgernes tillid til, at det gør jeg, fordi jeg skal nå rigtig meget af mit politiske arbejde. Øh, jeg skal lave nogle resultater sammen med de andre øh, parlamentarikere, øh, men også med, med Folketinget sammen med mit øh, partis medlemmer øh, inde på Christiansborg. Der er det vigtigt, at jeg hellere øh, flyver en hurtig tur hjem til et vigtigt møde, øh, der flytter øh, noget på, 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 på den store skala. At, at det skal jeg gøre, i stedet for at, at vælge en transportform, der gør, at jeg bruger min politiske tid for langsomt. Altså klimaet har så voldsomme udfordringer, som, som ikke har brug for, at, at politikerne bevæger sig for langsomt i forhold til at få lavet nogle, nogle ordentlige beslutninger, der, der får CO2 ned. Så jeg håber, jeg er tilgivet, at jeg flyver i det omfang, at jeg gør min dag politisk værdiskabende. Samtidig med, at jeg selvfølgelig kommer til at beskæftige mig rigtig, rigtig meget med klimapolitik. Og også vil se på, hvordan vi kan få hele transportsektoren gjort meget mere grønt, meget mere bæredygtigt. Og det kræver politisk kapital især i en tid, hvor et af de to eller et af de andre øh, store øh, politiske øh, udfordringer, nemlig migration, øh, tager så meget opmærksomhed, som jeg godt forstår det gør, øh, men når migrationsspørgsmål øh, og, og, og bekymringen for, for, for udlændinge og så når det fylder rigtig meget, så bliver der mindre politisk tid til, til klimaløsninger. løsninger, og, og derfor tror jeg det er vigtigt, at vi har nogle politikere, som kan flytte sig hurtigt både i hovedet øh, og, og på benene i forhold til at være der, hvor, hvor man så kan få lavet nogle ordentlige og nogle bæredygtige øh, løsninger øh, politisk set. Så jeg kommer til at rejse meget, og det er også helt år. Jeg bor jo ude på Christianshavn, øh, lige ved metrostationen, så, så det er relativt nemt for mig, øh, og jeg har ikke selv øh, en, en bil. Jeg bruger offentlig transport til stort set alt, hvad jeg hvad jeg gør. Så jeg er vant til også at, at bruge den hvad skal man sige, infrastruktur øh, i min måde at, at, at leve på, øh, og er vant til at, at arbejde, mens jeg flytter mig, øh, enten sidder i et fly eller et tog, eller hvad jeg nu gør. Ja. Det næste. Bjørn, han spørger, hvorfor har vi ikke en EU-minimumsløn for at forhindre, Løndumping. Uha, det er et uh, godt og teknisk uh, spørgsmål. Uh, vi har ikke en, en EU-minimumsløn, fordi uh, lønpolitik, det er noget, hver enkelt land uh, uh, har, har ansvar for, og skal have ansvar for, og skal også have friheden til at, at gøre. Uh, det ligger jo i Danmark i, i overenskomstforhandlingerne, uh, hvor man jo deri har forskellige uh, minimumssatser. Uh, Uh, og vi har den principielle holdning hos os uh, i det konservative, men som vi også deler med, med store, store dele af både det politiske og det organisationspolitiske landskab i, i Danmark, at det er en, en sag, som arbejdsgiver og arbejdstager uh, løser i uh, overenskomstforhandlingerne fra, fra år til år. Uh, og, og det synes vi er et, et, et sundt princip. Uh, social dumping, det er en, en, en udfordring, som vi bliver nødt til i den nye samling af, af i Europaparlamentet at øh, at forholde os til, men vi skal også passe på at vi hvad skal man sige, får de reelle tal på bordet i forhold til hvad altså, er det, er, det, er, det, er, det, er det situationer som dem med, med chaufførerne i, i Padborg, som, som vi ser for os, når vi diskuterer de her spørgsmål. Øh, fordi det var jo formentlig en ulovlighed. Øh, I hvert fald er øh, det en, en meget uetisk øh, opførsel, som, som, som er blevet taget afstand øh, fra. Øh, fra stort set alle omkring, øh, også branchens kollegaer i forhold til den her vognmand. Øh, det, der er brug for i Europa, er, at vi kan finde ud af at, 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 at have en løndannelse, som gør, at, at vi er konkurrencedygtige. Både i Danmark, men også med hinanden i forhold til Europas position, EU's position på det globale marked. Og der skal vi passe på, at vi ikke luller os i en farlig søvn på, at. Hvis vi har øh, minimumsatser, så kan vi undgå, at der er nogen, der, der ikke overholder reglerne. Øh, det, er et, det er et besværligt område at arbejde på, øh, og jeg anerkender med stor respekt øh, de øh, arbejdsmarkedsforskere, øh, som, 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 som kigger øh, i krone på, på den her øh, problemstilling, fordi det vi aldrig nogensinde må. Risikere det er, at at, at arbejdskraftens øh, fri bevægelighed den bliver forhindret, øh, fordi på den måde så er vi med til at spænde ben for, for dansk erhvervsudvikling og også for, for europæiske eksport øh, på det globale marked. Øh, og det har vi brug for at kunne gøre, øh, så vi øh, med vores øh, eksportindtægter har mulighed for at finansiere øh, den velfærd, øh, som, øh, som hvert land strukturerer, som man, man har lyst til. Så, så det løser ikke problemerne at have en, en EU minimums øh, lønsats. Det er at blive, altså arbejdsmarkedspolitik og løndannelsespolitik det er at blive et, øh, et nationalt anlæggende. Det har vi i Danmark altid kunne finde ud af. Øh, og på den måde skal vi også huske at, at fortælle om værdien af, at vi selv kan gøre det, at der netop er den her ligeværdige dialog imellem arbejdsgiver og arbejdstager, hvor man har en, en realistisk forventningsafstemning med hinanden på, hvad er der råd til, hvad er der behov for, hvad er der ønsker om øh, i forhold til øh, til løndannelse. og så ligger det inde i de enkelte overenskomster, øh, hvad der er eventuelle minimum i det. Så det er, det er mit svar på nuværende tidspunkt, men jeg vil også sige, at det er noget... Jeg øh, dykker mere og mere ned i, det er ikke en, en spidskompetence hos mig endnu, øh, min tid lige nu øh, her i december måned. Er præget af, at, at jeg både har min egen virksomhed, øh, som jeg skal drive samtidig med at jeg er spidskandidat, så der er simpelthen nogle politikområder, hvor jeg stadigvæk ikke er helt nede i hjørnerne af, øh, hvad der er op og ned, og lige præcis den her med minimumsløn og, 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 og social dumping, øh, der, den kan jeg ikke uden ad endnu. nu. Øh, så, øh, så jeg øh, jeg takker for spørgsmålet og kan mærke at øh, det er noget jeg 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 skal lidt dybere ned i også for at forstå hvorfor det bliver stillet øh, i forhold til hvad er det for en hvad skal man sige hvad er det for et, et, et niveau af, af bekymring hvad er det for en art af bekymring der ligger omkring øh, øh, fornemmelsen for at der kan foregå øh, social øh, dumping men også hvorfor er det så en minimumslønsats øh, hvorfor tror nogen at det er er løsningen på problemerne Øh, der er jeg tilpas nysgerrig øh, lige nu på, at, at, at jeg vil hellere finde ud af, hvad der er af fakta i det, og så navigere med min konservative værdisæt om, at det er alt andet lige det bedste, at landene selv gør det, øh, og at det er en, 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 en evig dialog imellem arbejdsgiver og arbejdstager øh, om, hvor øh, lundniveauet skal ligge henne. Ja. Yeah. Det Næste spørgsmål er, øh, hvordan vil du skaffe lige så mange stemmer øh, s, øh, som din meget kendte forgænger, Ben Benson? Godt spørgsmål. Blandt andet ved at sidde her. Blandt andet ved, at jeg hælder ind i min kalender en masse ture rundt i, øh, i Danmark, hvor jeg besøger foreninger og højskoler og andre skoler og virksomheder og organisationer. Øh, og, og sådan så folk får et personligt kendskab til mig i det omfang, at jeg kan nå at, at komme rundt. Og det kan jeg trods alt, tror jeg, ret mange gange rundt i, i Danmark. Jeg er også ret flittig, tror jeg. Nogle vil sige, at jeg er ret flittig på de sociale medier, både på Twitter og på Facebook, og på Instagram og på LinkedIn. Og så har jeg altid, også i alle de år, hvor jeg ikke var politiker, altså jeg har faktisk været politikerfri i 15-16 års tid, så er jeg stadigvæk med jævne mellemrum øh, skrevet kronikker øh, og debatindlæg til aviserne, øh, som gør, at, at altså, jeg er vant til at formulere mig øh, og har så skruet voldsomt op for, for volumenknappen. Samtidig med, øh, at jeg, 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 jeg har også tillid til, at dem, der tror, at jeg kan det, at øh, de har noget at have det i, Blandt andet fordi, at det jeg hører, de begrunder valget af mig som den lidt mindre kendte end Ben Benson øh, med, det er det, de siger, at jamen, jeg kommer jo ud fra virkeligheden. Jeg, jeg har min egen virksomhed. Jeg ved, hvad det, hvordan det vil sige at være øh, en små og mellemstor virksomhed. Jeg har været med i politik, så, så jeg er ikke helt som Bambi på glatis. Jeg kan godt huske det. Øh, men, men, jeg repræsenterer også det, som rigtig, rigtig mange borgere, inklusive mig selv, har længtes efter i mange, mange år, nemlig nogle politikere, som, som vidste lidt mere om, hvad der egentlig er, der foregår ude i det virkelige liv. Øh, vi er ret optaget af i, i de konservative folkepartier, det ved jeg også, at, at man er i andre partier, øh, at der er utrolig stor mistillid øh, til politikere øh, og til de, hvad skal man sige, til de politiske miljøer i øjeblikket, er noget af det mest upopulære, man kan beskæftige sig med i de her år, det er faktisk politik. Og det blandt andet skyldes, at der er kommet en generation eller to i dansk politik, hvoraf de fleste aldrig nogensinde rigtig for alvor har været ude i det virkelige liv og har været helt væk fra politik og mærke, hvordan det er at være borgere, der er afhængige af og som har tillid, burde have tillid til, at, øh, at dagligdagens udfordringer bliver hørt af nogle politikere, som kan, kan være med til at lave nogle gode løsninger, som giver mening øh, ude på, i virksomhederne, giver mening ude i familierne. Øh. Så, så kombineret med, med tilliden til, at, at øh, vælgerne er ikke så dumme, som mange politikere har tilbøjelighed til at gøre. Øh, hvis jeg må være så, så, så fræk og fri at sige det på den måde. Jeg hører kun borgere, som giver mig et klap på skulderen og siger, hvor er det godt, jeg gør det, og at jeg på den måde viser, at en ganske almindelig menneske ud fra, fra, fra det virkelige liv både kan og vil og tør gå ind i, i politik, at det ikke er noget, man, man kun kan læse sig til, og som man kun kan, hvis man ikke har lavet inden hele sit, sit liv det er jo det, jeg snakker med folk om, når jeg kommer rundt nu i øh, virksomheder rundt omkring overalt i Danmark. Det, I sidste uge var jeg i Hirtshals og i Skagen, og ugen før var jeg i Ribe og i Tønder. og øh, Jeg skal snart til Køge, og i weekenden der smutter jeg til Fyn og drøner rundt øh, øh, både søndag, mandag og tirsdag. Og det er det, jeg hører, når jeg kommer ud og fortæller, øh, hvem jeg er og hvad min historie er, at øh, folk de siger, way, det er... Øh, vi vil gerne anerkende, at du øh, stiller op alene af den grund, også at, øh, at du kommer ud fra det virkelige liv, øh, og du har lavet noget andet end bare politik. Øh, så, øh, så, øh, så, så jeg tror, at, at ved at være mig selv, jeg kan jo ikke, øh, jeg kan jo ikke tilbyde så meget andet end, end det alligevel, øh, men også har tillid til, at, øh, at det er faktisk også øh, øh, nok. Øh, det er faktisk øh, muligvis alt rigeligt, det vigtige er bare, at jeg ikke er bange for at, at stå at sidde her i det her lokale helt alene, en stor gammel garage, foran et kamera, der kører, og så sidder du ude på den anden side i din dagligstue, og så prøver vi at tale sammen. Godt nok ret meget envejs, når det nu skal være, men at det er de præmisser, som politik foregår på i dag, at der er rigtig meget tv, der er rigtig meget sociale medier, men så er der altså også ganske almindelig old-school politisk arbejde, hvor man står ude i forsamlingshusene og ude på højskolerne og ude i virksomhederne og snakker med mennesker en til en om, hvordan er det lige, vi kan løse det her problem? Og jeg får rigtig, rigtig mange gode eksempler på noget, der skal laves om. Jeg får også rigtig mange gode forslag øh, fra folk øh, på, hvordan det, det faktisk godt kunne gøres. Øh, og det tager jeg med mig øh, og håber, at jeg når så mange øh, de næste fem måneder. Så, så vi kan komme op på, øh, på det antal stemmer, i hvert fald, øh, som giver øh, et mandat øh, til os konservative i, øh, i parlamentet. Øh, ja, det næste spørgsmål. Æ, Englander melder sig ud af EU. Burde lande som øh, Italien, øh, Grækenland og Ungarn ikke smides ud af EU? Nej, <laughs> nej. Øh, og jeg er virkelig også ked af, at, at England øh, melder sig ud, men det svarede jeg på tidligere. Øh, nej, de skal ikke smides ud. Øh, øh, de er i en situation, Grækenland i forhold til deres økonomi, Italien i forhold til både deres politikere deres øh, og deres statsbudget øh, og deres lungende deltagelse i, i euroen. Øh, på en måde, så, så de har i den grad brug for øh, i virkeligheden at, at mærke værdien af et EU, der siger jamen hey, I er en del af familien, men I trænger til at få ryddet op i jeres økonomi. I trænger til at få lavet nogle reformer på jeres uddannelsesområde, på jeres pensionsområde, på jeres arbejdsmarkedsområde. Prøv at kigge jer omkring i familien EU og øh, at få noget inspiration, få noget, noget vejledning, få noget rådgivning, få noget viden, øh, få nogle forpligtelser nogle incitamenter. Øh, øh, overhold aftalerne, som I selv har meldt jer ind i, i forhold til, til eurozonen, og, og få nu gjort noget ved jeres økonomi, sådan så jeres borgere kan kan sove trygt om natten, øh, så jeres unge kan se en fremtid øh, i jeres land, fordi at øh, det er, at, at statsfinanserne øh, de er sunde øh, og robuste. Øh, og på samme måde også med Ungarn, som jo er anderledes end Italien og Grækenland på den måde, at, at, at det er et ungt medlemsland i, i, i EU, som gerne vil være med på, på de medlemskriterier i forhold til, til især selvfølgelig menneskerettigheder og demokrati. Det ville de gerne, da de kom ind i starten af, af nulerne. De er så i en, i en situation i øjeblikket, hvor, hvor, hvor deres regering Øh, og deres politikere har, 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 har skiftet på mange måder mindset i en meget nationalistisk retning, og også bruger EU, ligesom englænderne i, i til et omfang har gjort. Men, men Ungarn gør det rigtig meget i øjeblikket, hvor de, hvor, de, hvor de giver EU skylden for alt det, der ikke går godt, men glemmer at fortælle, at alt det, der går godt i Ungarn... Øh, og man kunne også tage Polen øh, i den øh, forbindelse med, øh, at, at, at grunden til, at rigtig meget at hos dem begynder at gå godt, det skyldes, at de er en medlem af EU. Det skyldes, at de får rigtig, rigtig meget støtte fra, øh, fra EU's økonomi. Til at få deres land øh, i, i retning af både mere og bedre, sundere og stærkere demokrati, men i høj grad selvfølgelig også de øh, samfundsmæssige udviklinger, erhvervsmæssige udviklinger, øh, der gør, at de kan, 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 kan udvikle sig øh, i en sund og bæredygtig og grøn øh, øh, retning. Og når lande som. Jeg kan godt forstå spørgsmålet, at hvis ikke man opfører sig ordentligt, kan man så ikke bare stride folk ud. Det, der jo er problemet, det er, at, at, at gør vi det, så smuldrer EU. Og smuldrer EU, øh, jamen så har vi ikke den her øh, familiestruktur formelt set med hinanden, som gør, at vi kan beskytte det, vi trods alt har fælles. Og det var noget af det, vi snakkede om i begyndelsen. Øh, nemlig, at vi er en samling demokratier i en verden, hvor der ikke er et flertal øh, af lande, som har demokrati, Øhm, og derfor så risikerer vi, at hvis ikke vi passer godt på på foreningen EU, øh, jamen så, så, så kommer der andre og muligvis meget mere udemokratiske kræfter ind i, øh, i Europa, ligesom vi også i forhold til til migrationsspørgsmålet øh, bliver nødt til at stå sammen for at øh, kunne beskytte os mod øh, migration, som, som, som vi ikke kan kan, kan kan rumme med mindre det sker på en måde, som vi har aftalt med hinanden, og som foregår på en human og en bæredygtig måde, så vi kan bevare det Danmark, vi kender, så vi også kan bevare det Europa, som vi har, i kraft af, at vi netop er en familie, som, som står sammen udadtil, men som også er stærke indadtil og kan støtte hinanden og kan motivere hinanden, men måske også en gang imellem lige give hinanden rap over fingeren, når det er, at vi slækker lidt på, på, på de økonomiske principper, når vi glemmer at rent sagt smøre vores egen maskine i forhold til at, at lave reformer på de forskellige velfærdsområder, som vi i Danmark har været dygtige til igennem mange, mange år. Altså, vi er jo sådan lidt dukse, i den sammenhæng, at, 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 vi har været gode til at tage problemerne i opløbet, og også få lavet om på det, der ikke var, var sundt øh, struktureret i vores land med socialreformer, sundhedsreformer, arbejdsmarkedsreformer og, og pensionsreformer osv. Så videre, så videre, så videre. Det er der lande i Europa, både blandt de gamle og de unge lande, som enten ikke har gjort i lang tid, eller ikke nogensinde har lært at gøre for alvor, og der bliver vi delvist nødt til at vise, at vi øh, hellere rækker ud til hinanden øh, og hjælper hinanden på fod, øh, så vi kan styrke det, at vi har et, et indre marked, som faktisk er verdens allerstørste øh, indre marked, og med vores demokrati, med vores historie, med vores kultur, kan være med til at være en rollemodel for andre og mere udemokratiske øh, dele af verden. Øh, det er jo fordi, vi også skal tro på, og vi skal passe godt på, hvad det er, der er af de europæiske værdier for, hvordan vi respekterer demokrati og menneskerettighed og ytringsfrihed. Det er ikke en selvfølge ude i den store verden. Og hvis vi glemmer at træne vores vores muskler til at kunne begå os på de globale vilkår. Blandt andet ved at have styr på vores økonomier, og det handler så om Italien og Grækenland, men også ved at tage fat i Ungarn og sige, hey, I skal tilbage på det europæiske øh, på det, øh, demokratiske spor. Øh, jamen øh, så smuldrer det, og så, øh, så er jeg alvorligt bange for, at, at vi netop fordi vi er så lille land i Danmark, at vi får store, store, store problemer med at kunne beskytte os øh, fra. Fra, fra, fra de globale øh, store øh, bølgeskvulp, øh, øh, både migrationsmæssigt, øh, råvaremæssigt, eksportmæssigt osv. Så, så, så nej, de skal, ikke, øh, de skal ikke smides ud. Man skal aldrig true med at gå, øh, man skal true med at blive. Og det gælder i virkeligheden også, at man aldrig heller i en familie smider nogen ud, bare fordi de øh, ikke opfører sig ordentligt i en, en periode. Det er sådan et godt, øh, konservativt, nogle gange besværligt øh, princip, men øh, det, er, det er svært med, men øh, det er umuligt uden. Og det synes jeg, vi skal huske. Ja. Sidste spørgsmål nu, det er, om jeg flytter til Bruxelles, eller jeg skal pendle. Jeg skal pendle. Jeg bor på Christianshavn. Jeg bor i København tæt på, på mine børn, det kan jeg vældig godt lide. Og så skal jeg hjem til Fyn. Mine forældre de bor stadigvæk på den fædrende gård. Og det er vigtigt for mig, at jeg er en dansk europæer. Jeg er ikke lige pludselig blevet europæer, fordi jeg kommer i Europaparlamentet. Jeg håber, at du får en rigtig god jul. Jeg håber også, at den her første gang for mig at øh, sidde her og svare på, øh, på spørgsmål, der kommer på den her måde, og sidde øh, og tale ind til kameraet, og ikke helt vide, hvem du er, dig der spørger. Jeg håber ikke, at mine svar har været alt for lange og alt for kludrede, og ellers så håber jeg, at øh, du får lyst til at finde mig på de sociale medier og sende dit spørgsmål en gang til, så skal jeg nok svare, øh, også hvis du finder på et nyt øh, spørgsmål. Der er fem måneder i hvert fald til øh, Europaparlamentsvalget den 26. maj. Inden da, der er det både Jul og Nytår, og jeg ønsker fra mit hjerte, at du, at I alle, at vi alle får en rigtig god og glædelig Jul og oplever et Nytår, som sender os ind i 2019 med masser af energi og optimisme, tålmodighed og tilgivelse og energi til at gøre verden bedre for vores kommende generationer. Rigtig glædelig Jul! Thank <laughs> you.